Leder du efter en kampagnekode til Bet365, en af verdens bedste bettingplatforme? Brug koden TechLoop for at modtage din velkomstbonus, når du opretter en konto. I denne video lærer du, hvordan du bruger vores kampagnekode, når du tilmelder dig hos Bet365. Registrering først skal du klikke på linket i beskrivelsen eller den fastgjorte kommentar for sikkert at få adgang til Bet365's officielle hjemmeside. Alternativt kan du scanne QR-koden på din skærm. Når du er på platformen, skal du klikke på Tilmeld-knappen for at starte din registrering. Indtast derefter dine personlige oplysninger og detaljer i formularen. I den sidste del af din registrering opretter du et brugernavn og en adgangskode. På denne skærm skal du sørge for at indtaste kampagnekoden TechLoop for at sikre, at du modtager velkomstbonussen. For at fuldføre registreringen skal du markere feltet for at acceptere Bet365's vilkår og betingelser, og derefter klikke på Tilmeld dig Bet365-knappen. Det var det. Din konto er nu oprettet. Indbetalingsproces. Efter at have oprettet din konto, skal du lave din første indbetaling på platformen. Klik på Indbetal-knappen, som findes ved siden af brugerikonet. Vælg den betalingsmetode, der passer bedst til dig, og følg trinene, der vises på skærmen. Generelt vil pengene blive krediteret din konto inden for få minutter, så du kan begynde at spille. Nu er du klar. Med midler på din konto kan du starte med at satse på din yndlingssport. Det er op til dig nu. Klik på linket i beskrivelsen eller den fastgjorte kommentar for at tilmelde dig. Glem ikke at bruge kampagnekoden TechLoop for at sikre din velkomstbonus og ugenlige kampagner på en sikker måde.